Hej alle sammen. I dag der vil Niels og jeg fortælle lidt om galoparbejde. Hvorfor og hvordan og hvorledes. Mens det er, vi kigger på Niels køre med skønne Majlunds Pendragon. Så Niels, vil du starte lidt? Selve galoppen er noget nyt for mig. Jeg har ikke trænet det i flere år, siden jeg havde en anden hest, jeg kørte indspænder med. Men har indset, at jeg manglede et eller andet styrke bagfra på min køreheste i tospand. Derfor er jeg begyndt i år at træne noget galop. Med hjælp fra Alice har jeg ligesom fundet ud af, at hvordan jeg skal gøre det. Ponyerne synes, det er mega svært, men vi kommer helt sikkert den rigtige vej hele tiden. Vi har trænet det cirka 14 af 3 uger nu. Jeg kan se, det er svært for dem at stille og bøje sig i galoppen. Men det arbejder vi så med, i det jeg lige står for jorden og ser. Også min anden spring, at få dem til at sætte rigtigt. Grunden til, at jeg gerne vil have det er, at, som sagt, styrken bagfra, få noget mere aktion i deres bagben og en ryg, der arbejder bedre. Men det kan vi se i løbet af videoen, hvordan vi gør det. Så det er styrken i dressur? Helt sikkert styrken i dressur, og så på sigt også min maraton, for at prøve at se, om jeg kan køre maraton på en anden måde. Altså, jeg plejer at være hurtig i maraton, men vil gerne prøve, om jeg kan bibeholde galoppen noget mere i maraton, uden at skal hive og slide i dem, som jeg egentlig altid har gjort, hvilket har givet mig nogle problemer indimellem med at dreje. Så nu vil jeg gerne se, om jeg kan bruge galoppen til at... Altså, de bliver stærkere i galoppen bagfra, så de kan vende og dreje sig i galoppen. Og de kommer i balance sammen? Meget. Ja. Det er det, vi skal bruge. Så ligesom at de traver i takt, at de så også kan, ligesom kan galoppere i takt, kan finde ud af at røre ved siden af hinanden? Ja, ja. Uden de klasker sammen og ikke kan holde balancen. Ja. Jeg synes jo, det er vildt sejt, at du har kastet dig over det. Jamen, jeg er god til at optage udfordringer. Også fordi jeg er træningsnarkoman, jeg vil helst træne hver eneste dag, men jeg skal også kunne udfordre min pony, så det ikke bliver kedeligt, det træning, vi laver. Altså lige nu er jeg ved at prøve at træne ham langt, så han slipper bidet, og så bliver i galoppen. Draggeren har været slem til at bare tage bidet i galoppen, eller i hele taget, når vi arbejder. Det er vi ved at træne ham ud af, det gør man ikke lige over nat. Det tager lang tid. Det gør det. Så du prøver at træne ham langt, så han slipper bidet, bibeholder galoppen, ja. Og prøver stille og roligt for ham lidt ned i tempo. Fordi det er jo meget typisk for heste, at de løber meget i starten, når man galopperer med dem. Altså, det er jo svært for dem at holde balancen i starten, det er jo helt simpelt. Men man kan jo faktisk se, at det er når at han bliver lang, og at du virkelig får sluppet ham, at han faktisk sætter farten ned. Altså at han ikke går mod dine hænder, hvis man siger sådan. Og draggeren, han er også en af dem, han er sådan lidt svær at se op for vognen af, om han går den rigtige galop. Så det er igen det grund til, at jeg står nede på jorden og kigger også. Det er for at se, om han går den rigtige galop. Og det kan altså være rigtig svært at se på ham. Det er også lidt svært for ham, fordi han vil gerne gå lidt imod den skulder, hvor han egentlig skal gå omkring. Så han vælger den forkerte anspring, fordi han stiller lidt ud af, kan man se her i venstrevolden, der stiller han lidt til højre. Nu prøver jeg lige at køre ham lidt langt, så lige får ham til at slappe helt af, inden vi går i gang med venstre galoppen. Hvad jeg så starter op med at simpelthen lave et par anholdninger på ham, og stille ham lidt indad. Man kan se, det er lidt svært for ham, han vil gerne stille lidt ud af. Og holder vi lige en skridtpause. Jeg samler lige nogle sten. Og vi går i gang igen. Ja. Så sidder jeg så og arbejder med ham, altså hele tiden nogle små, bitte små halvparader på venstre, for at få ham til at stille indad i volden og slippe bidet. Og han bliver bedre og bedre til det hele tiden, plus han finder en helt anden balance, når han kommer til at stille indad i galoppen. Jeg vil gerne lige have, så jeg kan se venstre skyklap på ham. Så har han lige stille den smule, han skal være indad. Ja, så du får bagparten ud i volden, ja. Så den ikke stiller indad. Og så han træder korrekt under sig med venstre bagben, jo. Ja. Det er faktisk den, han skal bære sig på, når han går rundt der på venstre volde. Ja. Der ville det være rart, hvis du kunne få lov til at bruge pisken lidt mere, men han forstår det bare ikke lige 100%. Altså, så... Han spænder i hvert fald, når jeg gør det. Ja, og... Hej, heste. Og roen er vigtigere. Netop, det er det, vi bruger lige nu. Ja. At de skal blive dusmæk galopere, inden vi begynder at presse for hårdt på. Ja. Ja, fordi det handler om ro og slip bidet. Ja.
Og du vil til at lave nogle flere årgange? Jeg vil gerne til at lave nogle flere årgange, for at få netop for at styrke deres bagpart. Ja, fordi det er netop i overgange, der skal de virkelig, virkelig sætte af med bagparten. Ja. Og det samme i overgangen fra galop til trav, det er de første 2-3 skridt i trav derefter. Det bliver ikke bedre. Det gør det simpelthen ikke. Man får den fedeste bagbensaktion. Altså, vi har haft problemer med dragerne. Han har ikke været aktiv i hans bagpart. Og det kan jeg jo se nu allerede efter de 2-3 uger, at der er sket en stor ændring med hans bagpart. Altså, han kan komme ind og bære sig meget bedre nu. Ja. Plus, han er blevet meget lettere i hånden også. I forhold til, at han har været en, der har hængt en del i bidet. Og ind imellem bare, altså åben munden, og så bare gået. Ja, men han er jo generelt set stoppet med at åbne munden. Ja. Der har vi jo, vi har haft spændt næsebånd meget ind på ham, men det bliver løsere og løsere. Ja. Det er der, men der er der den der centimeter nu. Ja, ja, helt sikkert. Løs. Ja, ja, det altså, så vidt det er muligt, så kører vi helt løs nu, både skumkæde og næsebånd. Ja. Ej, ikke så løs skumkæde, at den ikke virker. Nej, det skal selvfølgelig virke. Ja. Der gjorde han det jo helt rigtigt. Lige så stille rullede over i galoppen jo, og stille det indad. Noget jeg jo er rigtig glad for at se, det er, at han er begyndt at stikke næsen mere fremad, i stedet for at gå bag i lod hele tiden. Og så stikker han næsen fremad nu. Ja. Det er noget, jeg jo virkelig synes er et kvalitetstegn. Fordi at det viser, at han bedre forstår bids funktion nu. Altså, og derved, han har ikke lyst til at hænge på det længere. En hest, der går lidt foran lod, kan ikke hænge på bidet. Det er simpelthen, det er så simpelt. Ja, ja. Så det er... Altså, jeg synes, det ser rigtig godt ud. Og selvfølgelig er det, at det er starten, ikke? Altså. Og også det der i, at det, man kan ikke se så meget på videoen, men det er faktisk lidt skrå, der hvor vi kører. Ja. Så derfra, hvor vi kører, nu går det ned ad bakke. Det gør det absolut ikke nemmere for ham. Nej, der skal du generelt så være god til lige at tage en lille anholdning der. Ja, ja. Og så netop pas på, at han heller ikke sætter farten for meget op, når det så går op ad bakke. Yeah. Ja. Det er lidt tricky. Ja. Men ellers er det en god bane. Jeg er glad ved min jordbane. Ja. Plus, fordi den er 140 meter lang. Altså, man kan lave noget liv i kørsel, som jeg godt kan lide med dem. Ja. Jamen, og det er jo det, sådan noget her, det kan man jo også sagtens træne på tur. Jo, jo. Altså, det er bare svært at lave en vold på tur, men, ja. Men det betyder jo ikke, at man ikke godt kan træne det. Altså, her, der kan man jo også se, at selvom det går lige ud, så laver du stadig ting. Jamen, lige nu roser jeg ham og lader ham slappe af og strække sig. Ja. Og der kan man så se, hvad aktion han har i bagbenene lige pludselig, i forhold til, hvad han egentlig har vist førhen. Her begynder du så at arbejde ham lidt op, eller ja. Det ligner det, ja. Ja, begynder vi så at lave lidt halvparader igen og få ham ind, og skal bære sig lidt i travlen nu. Men stadigvæk ned. Ja. Okay. Så det er op med ryggen, aktive bagben og ned mod. Ja. Så tror jeg, det er her, du begynder at arbejde ham lidt op. Det ligner det i hvert fald. Ja. Bum. Der lavede du lige nogle anholdninger. Mm. Så kommer man op til, lidt på bagfra. Ja. Lige pludselig kan bære sig selv. Det er jo meget tydeligt at se. Ja. Og stadigvæk for en løs line. Ja. Og nej, altså hans hoved er jo ikke statisk, men det skal det jo heller ikke være. Der skal være noget bevægelighed. Ellers så er det jo bare noget, han gør. Ja. Han må gerne reagere, når jeg laver noget halvparader, jo. Ja. Laver du en overgang? Ja, til en øvning. Ja. Der kunne man virkelig se, altså. Det kom bagfra den her gang. Ja. Førhen, når jeg lavede øvninger, så løb han bare hurtigere. Ja. Han strak forbenet fint. Ja. Det har han altid været god til. Ja. Men, ja. Der havde han det også meget med, at han blev meget lang. Nu er det så lidt, lidt svært for ham, fordi vi begynder at træne galop, så han kan ikke helt skelne det endnu, om det er galop eller det er øvninger, jeg vil lave. Men der er ikke andet at tage ham ned og så starte forfra igen og fortælle ham, at det er det, du skal nu. Det kan også være et tegn på, at man som kusk ikke lige giver den rigtige støtte, når det er, at man laver overgang til øvning. For eksempel at slippe ham for meget, så vælger han galoppen. Ja. Det er en tendens, jeg kommer til nogle gange. Mm. Og nu modtager han virkelig altså min inderhånd. Fint. Ja. Det er en fin trav, det der. Og igen der, det går faktisk temmelig meget ned ad bakke, hvor han, det er svært for ham at bære sig ned af, hvor han også skal holde lidt igen. Men han gør det. Ja, ja. Han gør det. Og igen kan man se, han går lige en lille bitte smule for noget. Det er helt perfekt. Ja. Det er jo,
Ja. Hvor længe er han blevet kørt? Intensivt i tre år. Intensivt i tre år, ja. Sidste år var hans første stævnesæson. Ja. Ja. Hvor han da også fik lov til at være med. Han var med til alle stævner i dressuren på nær et. Ja. Altså. Han har haft brug for at blive ældre, for at indfinde sig med rollen som kørehest. Altså, vi kørte ham til som to års, men det var slet ingen succes, for han kunne slet ikke finde ud af, hvad han skulle. Og så har han så bare kørt on off ind til, vi følte, han var voksen til at gå i gang med arbejde. Ja. Tid og ro og træning. Der kommer langt. Det var så planen i år, skulle han ud og gå de store maraton, men det må han vente med til næste år, når vi ikke må køre i år. Ja. Nu bliver de mere klar. Ja. Galoparbejde. Så begynder vi lige stille at køre af. Altså, træningen er slut for den her gang. Jeg slutter altid af med at belønne dem og køre dem lange, så de kan få strukken ryggen og nakken. Det synes jeg var fantastisk. Start og slut på den måde, så kan det ikke blive bedre. Nej. Men jeg tror egentlig, det var det.